Hello guys, and welcome back to another fantastic Minecraft episode. Der fik du lige en engelsk start, men jeg er ikke englænder, hvis du lige troede det. Men det tror du nok ikke, fordi der står jo det, den bliver vi overlisten, eller ikke overlisten, overskriften, titlen på videoen. I hvert fald er det mærkeligt at skrive dansk Minecraft Let's Play, og så hello guys, og så er det bare engelsk. I denne video, der kommer vi til at fælde det der træ, dræbe nogle køer med den her slags jord. Ej, så meget går væk i detaljer. Det skal være en overraskelse, det skal være, der sker, ikke også? Vi kan få til sådan en forsmag, ligesom I ved, når man starter en video. Eller når man sådan en julekalender. Og ej, prøv at se, hvad ham der Bjarne, han laver. Det har jeg bare lige for det der julekalender, men altså, det skal jeg se, det skal jeg også. Og husk, julen er hjerternes fest. I hvert fald, så skal vi lige til at lave en økse her, og så vi kommer til at lave det her. Men har vi nogle 6? Nej, der har vi ikke. Laver lige 8 af dem. Bam, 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 bam. Sådan der, og sådan her. Jeg skal bare lige tænke mig om. Måske skal vi få noget at finde ud af iron. Og det være med at dræbe de der får, fordi vi får sikkert brug for pit på et andet tidspunkt. Jeg kan i hvert fald lige gå ind og dræbe det her træ. Vi skal ikke dræbe noget som helst. Vi skal hakke et træ. Vi skal faktisk også dræbe noget nu, og lige tænker mig godt og grundigt om. Fordi vi skal dræbe en gris. Simpelthen. Jeg skal ligesom ikke få noget mad. Desværre griber, hvis jeg bliver nødt til det. Hvis jeg bare kunne tage maden i dig, uden at dræbe dig, så havde jeg gjort det. Men desværre. Og ellers vil jeg dø, gris, og jeg er faktisk et menneske. Og det kan være, at du lever op som et stort menneske, ligesom mig, som kan tale, i stedet for bare at gå rundt hele dagen og sige øf, øf. Det må sgu også være lidt kedeligt i længden, gris, så måske gør jeg bare sådan, det bliver et godt liv for dig. Og undskyld, at videoen, eller jo, videoen i sidste video blev så lang. Eller undskyld, sidste video blev så lang. Jeg ved ikke, om man kan sige undskyld for det, men den var i hvert fald en halv time. Så det kan godt være, at der ikke lige man gider at sidde og se en video i en halv time på en Let's Play. Det kan jeg godt finde på nogle gange, men det har jeg hørt, der er mange andre, der ikke kan, og ja. Så hvis at jeg ved ikke, om jeg skal sige undskyld for det, men det var meget sjovt. Jeg chillede en flyver afsted, når man laver de her Minecraft-videoer. Vi skal over og dræbe en gris, men måske, jeg tror faktisk, vi skal have en masse seeds. Vi skal have nogle seeds, og så kommer vi til at lave sådan en slags farm. Ja, det gør jeg. Der er faktisk en ret god byggeplads her, så det er ret dejligt. Ja, så vi her, så vi skal bygge et stort, flot mansion. Og hvad er et mansion? Det er et stort, flot hus, mine damer og herrer. Det er til, at Danmark eller danskerne ikke også har sådan et ord for store huse. Det hedder bare store huse. Men egentlig hedder det mansion. Det lyder bare meget federe. Mansion. Jeg synes allerede, det begynder at blive mørkt, men det gør vel heller ikke så meget. Eller jo, det gør det sgu, fordi så skal vi lige ind og have nogle af de der får. Og ja, vi bliver nødt til at dræbe nogle af jer får. Der må bare være 2 tilbage, det kunne i hvert fald være ret dejligt, så I ligesom kunne overleve. Fedt, jeg fik kun 1. Kom om, please 2, please 2. Pok dig. Nå, vi finder sikkert et får et andet sted, gør vi ikke det? Lad os se. Kan ikke se en skid. Nå, vi må lige skynde os til pause. Vi fik ikke dræbt nogen grise, men det er egentlig også lige meget, fordi at dem dræber bare lidt senere. I dag, eller i Minecraft er det faktisk i morgen, fordi vi nu skal ned og sove. Skal vi ned til mine og tram, tram, tram. Whatabadada. Skal vi have en seng? Du kan ikke fortælle alt, hvad du gør med Mathias. De kan ligesom godt se det. Sengen ser fandme fed ud. Den her tekstibag, den elsker jeg. Sådan. Sove. Ej, fuck, hvad fejlede der. Det er sådan, man gør. Sove. Aha, aha. Eller faktisk, er det faktisk sove. Badabadam. Hey, jeg skrev sgu at sove før. Gjorde jeg ikke? Jo, det gjorde jeg sgu. Nå. Nej, nå, det var fordi, jeg skulle skrive sove. Men det gør jeg ikke mere, så nu vågner jeg.
Synes jeg er lidt træt. Se, fordi jeg sidder og lavede den der, hele den der video. Som var i 100 år lige før. Jeg startede den lige bagefter. Men jeg har lyst til at lave en, også selvom jeg er ret træt. Altså ikke på den måde træt at lave den, jeg bare sådan, nu bare sidder sådan, snakket i 100 år uden at stoppe. Det er faktisk ret hårdt at lave videoer, og så må man ikke tro det. Bare sidde og snakke i en halv time. Så prøver jeg bare at lave en livestream. Men jeg har også lagt mærke til, at i livestream, der sidder de bare sådan. Og prøv at se det der kul. Sådan synes jeg det er, men altså, det er også meget forståeligt, at de ikke sidder og snakker i 100 år. Det synes jeg i hvert fald. Men nu skal vi ned og have noget. Han havde gris. Så okay, nu har vi lige render distance på normal, fordi at nu synes jeg faktisk ikke rigtig, den hakker. Faktisk meget dejligt. Okay, der er kun ét for. Skulle det ikke være rigtigt? Vi må finde et. I dag var det to gris, og så skal vi til at lave sådan noget farmhaløjse der. Først bare lige have noget vand. Okay, ved du hvad? Vi laver faktisk lige en midlertidig hvede tingest her. Fordi ja, vi har sgu ikke noget jern, så vi kan desværre ikke lave. Det kan ikke få noget vand, det der hvede. Så vi laver det sgu bare her. Men det gør vel heller ikke så meget. Så vi laver sådan en midlertidig farm. Jeg kan godt lide flotte farme. Alle de laver sådan nogle grimme farme. Men farme, de skal sgu være flotte. Det kan godt være, at det bare er mig, der er totalt mærkelig, men det synes jeg. Jeg har faktisk lavet en ret flot farm, hvis jeg selv skulle sige det, på min gamle let's play. Og jeg har sådan lidt, jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg skal stoppe den let's play, eller hvad jeg skal med den. Det kunne være meget rart, hvis I skrev et eller andet med, at jeg vil gerne have, at den fortsætter, eller et eller andet. Jeg sagde til jer i sidste video, kommer jeg lige i tanke om, at jeg vil snakke lidt om, så må jeg lige æde det her. Lidt om livestream. Setup video. Og jeg kommer til at lave en setup video snart. Jeg ved godt, at jeg allerede har lavet en setup video, men jeg får sikkert mange nye ting til min fødselsdag. Kunne jeg i hvert fald håbe på. Altså med Blue Yeti og sådan noget. Og jeg får et helt nyt værelse også. Ovenpå, hvor der er en masse, hvad hedder det, spilleting. Skal ikke tro, jeg er sådan totalt gamer. Men fordi det er jeg altså ikke. Det var faktisk mange andre ting. Men der er jo ikke så mange andre ting at lave op på ens værelse. Så hvorfor ikke bare proppe det op med gamer ting? Okay, nu skal vi have en plov. Og så skal vi til at printe noget seeds. Plante. Ikke printe, sorry. Det er dejligt, der er en masse af dem her. Så kan man bare få en masse seeds hurtigt. Så jeg får en masse sit hurtigt, så kommer der bare ingen, mand. Okay, nu er der kommet sådan okay mange af dem. Ja, så nu tror jeg, at vi har nok. Og ved du hvad, jeg tror rigtigt, og der er heller ikke andre til at tro for dig, så du bliver nødt til at tage et valg, Mathias. Okay. Hvor er mit gamle hus? Eller gamle og gamle, jeg har faktisk lige lavet det. Hvor er mit hus? Okay, vi sætter lige det her til at varme. Og hvad er det her? Jo, det er det her. Og så skal vi have en plov, som ikke hedder en plov, men som hedder en. Ja, okay, det er to sekunder. Nej, det hedder sgu ikke. Hvad fanden er det? Nå, det er sådan Stonehoe. Og det hedder på dansk. Stenluejern. Hvad fanden? Stenluejern. Ja, det er det, hedder. Stenluejern. Hvad fanden det så end er. Jeg skulle ikke sætte meget jern over det her, men siger vi ikke til nogen. Jeg skal lige have noget mere at spise. Sådan der, og så gør vi sådan. Slam. Og det er fint nok, og vi løber bare derhen. Men hvis der er helt vildt meget mad af at løbe så hurtigt, men det er der sgu ingen, der løber af. Det håber jeg i hvert fald ikke, der.
Okay, nu skal vi plove alt det her shit. Jeg forstår faktisk ikke rigtig, hvorfor fanden folk, Nå, laver en diamond af det her. Hvem fanden gider lave en diamond der? Jeg kan ikke rigtig se. Hvis du ved, hvad forskellen er mellem sådan en her, hakke her, og en, en almindelig hakke der. Eller en diamond hakke og sådan en her. Udover en diamond hakke, den holder længere. Så må du gerne lige skrive det. Fordi det er sgu da kun, hvis man ikke aner, hvad man skal bruge sin, hakke på. Eller sin diamond til, man gør sådan noget. Det er jo pisse dumt. Det må du meget gerne lige skrive. Der er sgu mange ting, man skal skrive. Men jeg hoppede på den uden gik stykker. Er det noget nyt, de er kommet med, eller hvad? Pisse, mangler vi en. Det er så typisk. Okay, what the fuck, det går sgu pænt hurtigt. Nå, nu har vi fået lavet den her slags lille farm her, og der er et får der, og derovre der er en skov. Fuck, hæft, hvor dejligt. Yes, en skov så tæt på. Hey, der var et får der, var der ikke også et får herovre? Ja, og ja, og ja, og ja. Var det smukt, var det smukt. Det er sgu et meget dejligt sted, vi er spawnet. Hvis der er nogen, der vil have det her seed, så kan jeg da godt lige skrive det. Det er, ja. Jeg kan lige pause videoen. Eller ej, du må sgu selv pause videoen. Du kan se sheetet der. Og nej, jeg gider ikke skrive noget i description. Eller, ved du hvad, jeg skriver det noget i description. Men det er et random sheet, jeg bare joinede, hvis nogen skulle være i tvivl om det. Men det er i hvert fald et ret godt sheet, hvis du spørger mig. Og der er ikke andre at spørge, jo. Det er der jo egentlig, hvis nu der er nogen, der downloader eller ikke skriver det her sheet. Og de så går ind og prøver det, så kan du selvfølgelig spørge dem. Men det er bare min vurdering. Nå, den hakkede jeg ikke, eller hvad? Eller hak jeg ikke. Hedder det ikke det? Mathias, det går ikke. Du skal være grammatisk korrekt. Sådan der. Åh, jeg elsker den her slags træ. Og jeg elsker den anden slags træ til, altså det der birketræ til, hvad fanden hedder det? Til gulve og lofte. Det andet slags birketræ, det er der. Snupper vi lige lidt af. Der er jo ikke gulv over det hele, der er mest den anden slags træ. Og så elsker jeg sandstone, det skal vi også have en hel masse af. Der er bare intet sand, der er lidt, ikke? Men det ville se ret dumt ud, hvis jeg bare totalt havde det. Hey, hvad er der ikke noget sand her? Ah, jeg kommer alligevel aldrig hele vejen derover. Kun når jeg skal alle de her ting her. Så kan jeg sgu lige så godt lide. Hvad hedder det? Nå, nok det. Det går sgu nok. Okay, nu tror jeg lige, vi går hen og nakker nogle køer. Jeg tror bare, vi tager... Vi tager kun den ene. Fordi at, så er det meget godt, hvis når jeg skal have en farm. At der lige står to køer herover, så kan jeg bare lige gå hen og farme dem alle sammen. Og man skal jo kun have en, hvad hedder det, en af de der slags veder der. Eller en af de der slags, der er kun en slags. Man skal kun have en vede, for at kunne få en hel flok af de der dyr med derover. Så det kan jo være, at vi skal kigge på det i næste episode. Så skal jeg så lige finde ud af, hvor fanden jeg har lagt mit hus. Eller jeg har ikke lagt mit hus, lavet mit hus. Det var et eller andet sted herovre, så meget jeg er sikker på, fordi jeg kan huske det der derovre. Og derovre, der er... Skal jeg lige være sikker? Hvad? Der er min farm ikke. Nå. Åh, nå. Ja, det skal vi nok finde. Jeg tror faktisk, det er lige herovre. Men hvor fanden lagde jeg min farm inde? Åh, det var det så ikke. Ja, Mathias. Nå, det var derovre, var det ikke? Det synes lige, jeg så et eller andet. Ja, der var det jo. Og så må min farm vil være et eller andet sted derovre. Skal vi lige varme denne her? Hvad fanden er det her? Har jeg været hernede? Nå ja, det var det der, jeg hakkede det der kul der, hvor der lige der lortige creeper, de kom. Det ser faktisk ret grimt ud, så jeg tror lige, vi dækker det til, og jeg tror rigtigt.
Jeg ved ikke, om man kan sige, at man tror rigtigt i sådan en her situation, men det gør jeg altså. Så er vi lige resten her, jeg ved ikke skid at bruge det her lort, det jord til. Det er så typisk, man har vi sådan to. Sådan. Det er der ikke nogen, der opdager, vi har stjålet lidt jord her. Sådan der, og det er jo bare smukt som nyt. Det er ikke det, det hedder. Det hedder så godt som nyt. Nu er solen ved at sænke sig, så jeg tror, vi slutter videoen. Dammit, ja, man kan ikke se solen, så kan vi ikke få en ordentlig slutning. Goddammit. Åh, vi skal have munden. Munden står op. Hvilket vil sige, at det bliver creeper-tid. Hahaha. Åh, det jeg prøver på at sige, det er, at vi ses i næste video. Hej hej.